Ja, det er. Okay, vi går ja. Nu. Bo Madsen, Sverre Kvist fra Svindlerjagt på Kanal 5. Goddag. Vi to, vi havde en klar aftale om, at du skulle holde op med at snyde folk. Ja. Hvorfor fortsætter du? Hvad hensyder du til? Jeg hensyder til, at du fortsætter med at snyde. Nej. Og det lyder ikke som om, at du har fået dine 700 kroner heller. Dem ser jeg nok aldrig igen. Og det er på samme måde, som du plejer. I april måned, nej. Der er det Mona. Det er 2500. Du får indbetalt pengene. Du dukker ikke op. Først der blev klokken jo lidt over det tidspunkt, vi havde aftalt, hvor jeg så ringer til ham og indtaler en masse beskeder, men der er ikke rigtig noget at gøre. Mona har jeg ikke haft noget om. Nej, men jeg har dokumentationen her. Det vil jeg gerne se. Jamen, det må du også gerne. Og i maj måned, der er det Belinda. Hende skylder du 700 kroner. Ja, men stadigvæk så ligger der bare nogle ting i det, som der... Jeg havde jo en snak med blandt andet min far, som der er inde i reglerne omkring alt det der. Så længe der ligger nogle dokumenter og noget dokumentation på, at man har overholdt det, der hedder en juridisk aftale. Købeloven og så videre, ikke? Ja, men det har du ikke, fordi du har ikke været tilgængelig i den periode. Så lad os bare gå videre til dem, du siger. Ja. Du har snydt. Ja, hvorfor fortsætter du med at snyde? Kan vi godt over på telefonen, fordi jeg er faktisk bare på arbejde. Ja, men ved du hvad, hvis vi bare tager 2 minutter, hvor du rent faktisk svarer på spørgsmålet, så kan vi bare klare det her. Jamen, hvorfor fortsætter du med at snyde? Jamen, det er jo heller ikke noget, der er godt bevidst. Nej, prøv at høre sammen. Nej, fordi sidste gang, der sagde jeg til dig, jeg vil gerne lave en, hvad hedder, lovlig forretning. Det lykkes ikke. Det har ikke lykkes. Nej, men hvorfor fortsætter du med at snyde? Fordi det har ikke kunnet lykkes, altså. Der har ikke været noget i det. Noget hold i det. Hvad har der ikke været hold i? Der har ikke været noget. Jeg har ikke kunne være dygtig nok. Der har ikke været forretning nok i det. Jeg har jo prøvet at se, okay, lykkes det her? Kan jeg lave en forretning ud af det? Nej, det kan jeg ikke, fordi for det første, der er ikke nok kunder til det. To, jeg har ikke kunne give den professionelle service, som jeg gerne vil. Nej, altså det kræver, at man dukker op og flytter, hvis man siger, at man gerne vil flytte og få penge for det. Ja, prøv noget. Men lad os holde os til, at du selv siger, at du fortsætter med at snyde, og du siger, at det er svært at lade være med at snyde. Nej, prøv at lade være med at sige det der. Jeg har ikke sagt, at jeg bare fortsætter. Åh, det er rigtigt. Du har kendt de andre. Der er en, at jeg ikke har kunnet overholde aftaler. Ja, det er jeg også ikke, jeg har sagt, at jeg ikke vidst ønsket at snyde. Ja, du sagde, vi havde en aftale om, du stopper med at snyde. Så har jeg ikke mere at sige. Prøv at høre, det har jeg ikke. Vi lavede en aftale om, du skulle stoppe med. Du lader mig ikke svare. Okay. Vel? Der er jo en række mennesker, der skal have deres penge tilbage. Ja, selvfølgelig er det det. Du har sagt, du ville betale dem tilbage. Ja, og nu står du og afholder mig fra et arbejde, hvor jeg kan tage andre penge. Hvor mange af dem er du begyndt at betale tilbage? Jeg har betalt 3 eller 4 tilbage, men det er ikke noget, jeg kører. Det er noget, min far han kører. Okay, og hvem er det? Fordi jeg har ikke talt med nogen, der har fået deres penge tilbage. Ærligt, helt ærligt. Aner det ikke. Folk har tabt tilliden til mig, åbenbart. Og det er jo også fair nok. Så er der andre, der går ind og ligesom overtaget meget af styringen. Blandt andet min far, blandt andet advokat, min mor. Lidt af hvert. Hvordan kan det være, at du begynder at inddrage Michelle i det her? Hvem er Michelle? Hende, du misbruger MobilePay for at få lov til at få overført penge fra nogle af de her. Så Michelle og mig, vi har en helt anden historik sammen. Og mig, det bunder ud i, når jeg ikke selv har haft en MobilePay. Sådan hun føler sig meget groft udnyttet af det. Ja, men sådan ligger det hele. Hun har fået en politisag ud af det. Man føler sig misbrugt og føler, man har gjort noget, man ikke må. Men det har jeg jo i realiteten ikke. Hvad tænker du, når du hører, at hun bliver meget berørt af det, og hun føler sig udnyttet? Jamen, hun har bekræder mig, så jeg kan ikke rigtig høre på hende. Nej, men jeg spørger dig, hvad tænker du, når du udnytter en ung og uskyldig kvinde på den måde? Det gør da, altså, det er da ked af. Jeg er ked af i længden, at jeg har såret en pige, fordi jeg synes om hende, altså. Men så langt tænker jeg ikke i det øjeblik. Det vil jeg gerne indrømme. Okay. Jeg har til gengæld noget andet til dig, fordi listen her over dem, du snyder, har jeg også, den, jamen, den er jo blevet endnu længere. Jamen, jeg har det hele styr på det. Okay. Altså, der er en retssag i gang. Ja. Jeg tror, der er lidt mere... Det glæder mig, da jeg hører, at der er kommet en retssag. Var det det? Det er meget fint, ja. Hvis vi er enige om, at du er færdig med at snyde, så vi behøver ikke at se hinanden igen. Jeg er færdig med at snyde, ja. Fordi du ved, vi holder øje med dig, så ellers er vi jo nødt til at dukke op igen. Men det er jo selvfølgelig allerhelst fri for. Men vi har en aftale. Det har vi. Det lyder godt.